radioen for første gang. Cirka et halvt år efter første album kom ud, som ugens bobler på P3. Og jeg gik amok. Altså, jeg kaldte alle, jeg kendte, og kaldte til de andre over rockeanlægget. Det er Christoffer inden for 7 skruer op for P3. Jeg er i fucking radioen! Det var forvandlet. Det var fuldstændig vand. Jeg glemmer aldrig den følelse. Jeg hører sig selv i radioen. Sit første hit kom ud på den måde. Det er for vildt. Og i det hele taget, så den tid, det var for vildt. At lave hele den første plade for fans, og folk begyndte at skrive til en, fik lov til at lave mine første musikvideoer. Men det fedeste var at stå på scenen og spille de her hits for første gang. Altså at stå på scenen og spille hele den første plade, og de hits, og se folk synge med på noget, som jeg har siddet og skrevet på mit værelse, min mor og fars kælder. Så står folk og synger de der hits tilbage til mig. Og det var jo ikke bare et hit, altså det var hit på hver hos. Du har det der fedt. Det ved jeg ikke, jeg synes måske bare ikke, altså... Altså, det var måske bare ikke sådan altså kæmpe hits, altså på den første plade, altså... Nej, altså, det var en fin plade, fede sange og sådan noget, det var... Hvor mange hits har du selv lavet? Nu snakker vi jo ikke om mig. Jeg ved ikke, hvor mange hits Gustav har lavet. Jeg tror bare, det Gustav mener, er... På plade 3. Ja. Der skete noget. Der var sgu hits. Og rundt af snebolden. Der var snebolden i gang. Der bare så skete der et eller andet. Der var, som om... du skulle lige i gang. Ja. Du kan lige snakke om den første plade. Det var en skidegod plade. Den var spækket med hits. Altså... Ikke fordi der, altså... Der var masser af hits. Der var masser af. Så prøv at nævne et hit fra den plade. Det kan jeg sagtens, Gustav. Men så kom. Det kan jeg sagtens. Men så kom. Der var både... Jeg måske lige tænke mig om. Der var så mange. Der er så mange at vælge med. Der var... Okay, men så var det den her. Der var... Ayo, ayo, come on and just let it go. Ej, det var fandme ikke et hit, altså. Måske ikke et hit. Det var også en af sangene. Måske bare ikke. Nej, det var måske ikke så godt. Og okay kvæl, altså. Men du var ikke sådan, du var ikke en banger, eller sådan. Nej. Altså... Sådan er det bare. Måske var det noget. Altså, var det et lort album? Var hele albumet noget lort, eller hvad? Ej, ej, så dårligt var det sgu heller ikke. Ej, det var sgu okay, altså. Du skal også tænke på, at... Du gik i gymnasiet, og du havde skide travlt. Og du arbejdede på det der lager. Hele på lageret? Der var du ude meget, har jeg hørt. Ja, det er det. Og du... Hvad hedder det? Havde du ikke også en kæreste? Du har skidt ham så meget på din tallerken, mand. Ja, og du har sikkert også rigtig mange venner dengang. Ja. Hey, du var 17 år gammel, mand. Jeg var faktisk kun 17 år. Du var kun 17, det er skide godt gået, mand. Ja, det er faktisk meget godt gået. Ja, det synes jeg sgu faktisk meget. Det er den første sang, jeg ligesom skrev ned. Ja, det er sgu meget godt. Okay. Nu skal vi lige have noget på det rene. Var det derfor? Var det fordi, I gider at spille den første plade? At du foreslog, at vi skulle lave det med det? Var det derfor, vi skulle koge det ned til det medley? Nej, det var det ikke. Det var sgu da fordi, at vi skulle... Vi har ikke tid. Vi har ikke tid. Nå, ja. Vi kan ikke spille. Vi kan ikke vælge et af hitsene. Og vi har ikke tid til at spille dem alle sammen. Så er der mange, som... Så laver vi et potpourri. Et potpourri. Af alle greatest hits. Og det er fedt. Okay. Potpourri, greatest hits. Med lige kapitalet af alle hitene, som vi ikke kunne nå at spille i aften. Fordi der er så mange. Ja, det er lige det. Åh, der var jeg lige ved at blive ked af det. Du er ikke ked af det? Nej, ikke mere. Det er en fed idé med det medley der. Ja. Er der nogen af jer, der er klar på at høre et potpourri? Af alle de sange, som vi ikke kan nå at spille i fuld længde i aften. Så starter vi også helt fra starten. Så tager vi den helt tilbage. Alright. Spiller vi alle sammen. Call your girlfriend. It's time you.
you at the top, give you reasons, and say it's not her fault, but you just met somebody new. I'll be the lifeline to come and rescue you. If you need me, I will answer when you call. I just want you to feel like you got somebody.